velkommen til sidste vlog. Vlog 4. Var det sådan der, ja. Det sidste dag her i Aalborg, vi er faktisk på vej hjem her, så lidt trist. Men vi kører lige lidt forbi nogle forskellige steder og sådan noget på vej hjem også. Så ja, så håber jeg bare lige, at vi med på vlog 4 her også. Så kom vi ud på første stop på vejen, det er Blå Kors Genbro. Herude i industriområdet ude i, eller hvad hedder det, alle butikkerne herude i Aalborg. Jeg er lidt træt her, lige skulle lige tog den sidste 7 minutter. Men vi er stadigvæk inde i genbrugsbutikken. Vi har begge genbrugsbutik lige her. Det kan være, at jeg skulle ovenpå også. Så står vi lige her ved kigger udenfor. Jeg er Bilka herovre. Aalborg Storcenter også derovre. Og ja. Der har vi Uno X og HK. Jamen, er du stærkere? Lige derovre, der har vi Harald Skrald. Og Elgiganten, den store der. Og ja, ID-møbler. Og den holder vores. Så bevæger vi os bare lige så stille ud igen. Det var en hyggelig tur, ikke genbrug. Det er en kæmpe stor en. Jeg synes, vi skulle forbi, hvis jeg kommer forbi Aalborg. Jeg bevæger mig bare lige så stille ud af igen. Så står vi herude foran et forladt bygning. Det er et hus, der er blevet forladt her. Så vi går lige ind og kigger lidt nærmere igen. Så kommer vi lige indenfor. Lokum. Vi går lige her ind indenfor lige og kigger hurtigt. Lige kigger lidt. Så kommer vi lige indenfor. Se hvor rodet der. Det er sindssygt. Der er fandme mange ting her. Her er også. Og det er fedt. Der er i hvert fald hul i taget her, det er en ting, der er 100% sikker. Og her er der endnu en indgang. Så går vi ind ad her. Det er sindssygt. Fucking vanvittigt. Der kan man gå op på næste etage, men det må jeg ikke. Altså lige det sidste sted herude. Sådan en haveagtig ting. Udestue. Fedt, fedt sted det her, virkelig. Men pas på, hvis I skal besøge det. Det er fandme farligt at gå her. Det er et vanvittigt sted, virkelig.
fuldstændig sindssygt sted. Et form for maskinhus, tror jeg, der har ligget her. Sådan lidt eller et maskinhus. Men det er jo også fuldstændig meget nu. Så ankom vi til Hadsund, og vi står lige nu ude foran et eller andet. Eller skur af en eller anden, eller hvad hedder det, genbrugsforretning eller en eller anden slags. Og vi fandt et rigtig godt sted at spise frokost nede ved sø. Lige nede ved søen. Smukt, som det ligger her. Så kom vi op til Himmerland. Det er vi egentlig været det meste af tiden, men vi kom lige hen og forbi det havecenter, det her Mi Havecenter. Vi lige en godt smule ind og kigger i, der er både noget der og noget derovre og noget derovre, sådan lidt forskelligt. Så. Område herinde også. Her kan vi lige se det sted hvorfor her. Så kom vi til en Røde Kors butik mere i Hadsund, så den skulle vi lige. Så ankom vi til Viborg og den Røde Kors butik. Så vi smutter lige derind og kigger lige nu. Nå, det blev til nu. Herinde i genbrug. Jeg vil bare sige tusind mange gange tak, fordi jeg sidder med fire dage som op. Aalborg, men ja, så må jeg huske at like og subscribe den her video. Og så ses vi i min næste vlog, som bliver hollandsk. Tak fordi I så med.